Det er Pernilles Louis og min Louis. Og der er cirka lige meget knald på dem. Min Louis lagde lidt hårdere ud end Pernilles Louis, men han er kommet efter det. Og så har vi Victoria Amazonen. Han sidder her og slår af. Og du kan tydeligt se forskel på maven af dem også. Ja, der er din mere rød. Nej, han er kun meget rød i forhold. Ja. Men kan du ikke se, at det ligner et V, de har? Det er derfor, han hedder Louis Vuitton. Ja. Au. Kiki. Og det er det lille pin, der hedder Kiki nu. Der lige har en, en aftale med sin mor. Og Kento og Coco. Kan vi være gode venner nu? Og så er det Andrea. Og så kan jeg ikke lige huske, hvad jeg hedder. Andrea og også Pernilles. Ikke? Ja, det er Silles. Og så sidder der to røde hernede. De sidder så rigtig bare helt stille. Jeg vil sige, det er en lille smule halvkoldt. Det er en fornøjelse, det her. Hej med jer. Prøv at se, hvor næb de har. Altså, den her. Det vender jeg aldrig rigtig til. Jeg er bedre til. Ej, de blå og gule, dem synes jeg egentlig ikke er så kæmpe store. Men jeg er mere til den der med min største papegøje. Og så er der lige et par stykker dernede. Har du set det? De to søskende? Altså, ja. De søskende. Ja. Der er hun rød og en hende. Hun er meget på røde. Maven. Ja. Jeg har godt set min mindst. Jeg synes, det var så tydeligt, men det er også ligesom om, det er blevet mindre. Men Sille siger, at det der overnæbet godt kan komme tilbage, og de bliver mere røde igen. Det er, hvis, det kan du se på en stor lue. Ja, fordi de havde begge to meget mere, da de var små. Ja, det er... Ja.